hedder Emma. Jeg er 26 år gammel, og jeg er sygeplejerskestuderende, og lige nu er jeg på barsel. Jeg har været her hos Sheila, fordi jeg efter et år på barsel med en dreng med en del problematikker, var rigtig stresset. Og rigtig meget uro, rigtig meget alarmberedskab i kroppen, og havde rigtig svært ved at falde i søvn, og generelt komme sådan ned i gear. Så jeg fik en behandling herude, og det var fantastisk at komme op og ligge i en time, og bare mærke trygge, varme hænder, som hun jo meget sådan forsigtigt og blidt ligger på ens krop forskellige steder. Og så arbejder hun jo med de energier, man har i kroppen, og prøver at centrere det. For mit vedkommende, der var det noget med at centrere mit nervesystem. Og i bilen på vej hjem var det sådan rigtig tydeligt, hvor afslappet og tung jeg var i min krop, og det er vitterligt det første gang i 12 måneder, jeg har oplevet det. Det har været så fantastisk. Og jeg kunne mærke allerede efter en gang en tydelig forskel, da jeg kom hjem, hvor meget mere centreret jeg var i min krop, og jeg kunne mærke det på mit humør, jeg kunne mærke det på min energi over for min dreng, jeg kunne mærke det på mit overskud. Så hvis man kommer eller har oplevet noget, som har været enormt stressfyldt eller traumatiserende, så er det her en rigtig god måde at komme ned i kroppen på og starte den der sådan helingsproces. Det er absolut noget, jeg kan anbefale til andre. Det kan være i alle aldre. Vi har selv haft vores søn med på 1 år, som har haft rigtig stor gavn af behandlingerne. Så det har været et sådan bredt spektrum af hjælp, vi har fået hos Sheila. Det har været helt fantastisk. Hej, jeg hedder Sheila, og jeg arbejder med kraniosakralterapi til dagligt og hjernesmart træning. Det behandlingen og det øvelserne gør, det er, at mine klienter de får mere velvære, de får et større livskvalitet og har færre smerter og sover bedre. Behandlingen går ind og afspænder nervesystemet, hjælper hjernen til at få ro på, sådan at den ikke sender en masse smertesignaler ud i kroppen. Den går ind og får kroppen til at give slip på nogle fysiske spændinger, der sidder forskellige steder i kroppen. Jeg har arbejdet med det her i over 10 år, og jeg har hjulpet rigtig mange mennesker til at få markant bedre livskvalitet, til at komme tilbage på arbejdsmarkedet igen, og til at have færre smerter eller ingen smerter. Så hvis det er, at du tænker, at det her det lyder som noget for dig, ring til mig på min telefonnummer, som er 24 48 04 96. Jeg glæder mig til at høre fra dig.